stjålet nogle penge og mine forældres smykker, og de blev rigtig sure og rigtig bange. Så det var ikke så godt. Spøger det egentlig i Tivoli? Det vil to spøgelsesjægere give svar på lige om lidt. Kim og Søren, tror I egentlig selv på spøgelser? Ja, jeg vil sige, jeg tror ikke på det. Jeg ved, det findes. Jeg ved, det findes? Jeg har oplevet det så mange gange, ja. Hvad siger du, Søren? Ja, men jeg tror også på det. Jeg er også overbevist. Og det skal vi høre lidt om, hvorfor I lige præcis er så overbevist lige om lidt. Jeg vil sige, for en lille måned siden, der havde jeg besøg af to helt unge piger. De havde clairvoyante evner. De var inde og kunne fornemme, at der var spøgelser i rutsjebanen, hvor vi tog dem ind. Men I kan mere end bare fornemme det, fordi I mener faktisk at kunne bevise, at der er spøgelser. Hvordan kan I det? Jamen, vi bruger jo en del teknisk udstyr. Infrarødt overvågningsudstyr, videokameraer, infrarøde videokameraer, almindelige kameraer, diktafoner og specialudstyr og specielle målere. Så vi prøver at finde det tekniske bevis, kan man sige. I kan godt lidt virke som sådan det danske svar på Ghostbusters. Er det helt forkert? Bortset fra, at vi ikke fanger dem, så er det nok rigtig nok. Nej, I fanger dem ikke. Men det er ikke helt forkert set. Det kan man godt sige. I har jo været en hel nat herinde sammen med vores journalist for ligesom at finde de her beviser. Hvordan var det i det hele taget at være i Tivoli, når alt er lukket, og der slet ikke er nogen andre end jer, og måske spøgelserne? Anderledes, vil jeg sige, men også meget spændende og interessant at komme ind sådan efter lugtid og så undersøge stederne, som vi var på. Ikke? Så det var rigtig spændende. Du var ikke bange, Kim? Nej, der er ikke noget, jeg er bange for. Nå, man skal ikke være bange for spøgelserne. Altså, lad os prøve en gang at se her. Nu tror jeg, at seerne er ved at dø for at finde ud af, hvad er det egentlig, I gør. Og det har vi lige et lille indslag om. Lad os lige prøve at se. Da Tivoli lukkede porten, gik Dansk Parapsykologisk Aspekt på arbejde med infrarøde kameraer, diktafon og videokameraer. Med sig havde de et medie til at guide sig på plads. Og hvor står med den her kedende følelse? Først satte de kameraerne til at optage i mørket i russebanens værksted. Dernæst gik de selv på jagt. Herefter flyttede de alt det tekniske udstyr til Pantomimeteatret, hvor hele undersøgelsen gentog sig. Efter en hel nat i Tivoli kunne spøgelsesjægerne tage hjem og analysere de mange timers materiale. Og det er altså rutsjebanen, I undersøger først. Hvad fandt I derinde, Søren? Jamen, det var lidt spændende. Nu så vi Hannibal, som er jo et kendt medie eller clairvoyant, som kunne fornemme noget nede for inden af værkstedet. Han forklarede det som en tung energi, sådan lidt elevatoragtigt, ikke? Og jeg kunne gå så med sådan en elektromagnetisk måler, og simpelthen måle energien der, hvor han fortalte den var. Altså sådan en fritsvævende energi, der var nede i den anden ende. Og hvad kunne du så måle? Jamen altså elektromagnetisme, det er noget, som man kan måle i alt elektrisk udstyr, men det er også noget, man kan måle, når der er sådan paranormale fænomener, altså noget åndelig aktivitet eller noget. Ja, og der kunne du så mærke noget. Vi skal prøve en gang at se et klip fra jeres infrarøde overvågningskamera, hvor I faktisk har fanget noget. Lad os lige prøve at få det på skærmen. Hvad er det? Kan I prøve at forklare, hvad er det, vi ser her? Der er sådan nogle hvide... Ja, altså det er det, man kalder orbs. Og der er diskussion om, hvad det er. En form for energikugler er det nærmest, vi kan komme på det. Og de er i hvert fald steder, hvor der er kendt for spørgerier. Der optræder de som ret i stor stil. Altså på mig ligner det sådan en slags sommerfugle. Du kalder det energikugler. Ja, det er den mest udbredte teori, at det er en form for energi manifesteret i sådan en kugle der. Man kan sammenligne det lidt måske med et kuglelyn i mikroformat, ikke? Så en eller anden form for energi, åndelig energi. Hvordan kan I være sikre på, at det lige spøgelser? Jamen, det kan vi jo heller ikke være sikre på. Vi kan påvise det med vores udstyr, og vi kan se, at de optræder i stor stil på steder, der er kendt for spøgerier, og... På den måde kan vi forbinde med de steder, ikke også? Mm-hmm. Men selvfølgelig kan vi ikke komme og sige, at det er et spøgelse eller en ånd. Det er jo svært at gøre. Lad os prøve en gang gå videre til Pantomimeteatret. Der var I også inde, og der går jo rygter om, det har der jo gjort i mange år, om at det spøger der. Der fandt I en interessant ting. Og hvad er det, vi ser her? Jamen, det er så igen klip af orbs, som bevæger sig. Der var flere orbs på Pantomimeteatret, end der var i rutsjebanen. Og de var mere markante, vil jeg sige. Så der er ikke nogen tvivl om, der var mere aktivitet derinde, end der var i rutsjebanens værksted. Hvordan kan jeg vide, I ikke bare selv har siddet med en eller anden lille lommelygte eller noget andet, der laver det her? Jamen, det må du jo nærmest tage vores ord for, jo. Vi har ikke nogen interesse i at snyde med det. Nej. Vi er jo ude efter at finde ud af, om der er noget at prøve at fange det inde i bevis. Vi får ikke noget ud af at snyde med det, jo. I får ikke noget ud af at snyde, men det som er det allermest uforklarlige, der skete den aften, det er i virkeligheden noget, man kan høre.
inden vi lige skal høre, hvad det var, så forklar lige, hvad var det, I gjorde for at få den her lyd, som I fandt frem til? Jamen, der var jo blandt andet historie om lyde af dansetrin på scenegålet, selvom ikke der var nogen deroppe. Og derfor havde vi lagt en diktafon midt på scenegålet. Og på et tidspunkt kom mig ind, de andre opdager deroppe og prøver at stille nogle spørgsmål ud i luften, og så på den måde få et svar, som man ikke kan høre med øret, men opfang med udstyret. Det hedder EVP, Electric Voice Phenomena, står det for. Og vi var så oppe og stille nogle spørgsmål, og der skete så noget der jo. Hvad er det, I spørger om først? Jamen, vi spørger jo, altså Hannibal var jo med, og han fortalte jo blandt andet, at det var en ballerina, som var derinde. Og så stiller vi jo spørgsmål om, hun vil præsentere sig, om ganske almindelige spørgsmål faktisk, som var det en levende person, man stod og snakkede med. Men det er altså en afdød ballerina, I spørger? Det er ånden efter den afdøde ballerina, ja. Så det, du spørger om, det er, at du død her i teatret, sådan som jeg har fået det refereret? Og nu, ja. Er det ikke rigtigt? Det er det spørgsmål, jeg stiller. Så lad os lige høre, hvad I egentlig får af svar. Er du død herinde på Vans Emil Teateret? Er du død herinde på Vans Emil Teateret? Er du død herinde på Vans Emil Teateret? Nu kan jeg ikke lade være med at synes, at det er en lille smule vanvittigt. Hvad tænkte I, da I hørte det der? Altså, jeg var ikke på scenen. Jeg sad nede i kommandocentralen, hvor da Kim og Martin kommer ned, og så siger jo, de havde rent faktisk hørt noget. Så sagde jeg, at du gas på mig, ikke? Ja. Så, nej, det gør jeg ikke. Prøv at høre her. Og så tager videokameraet frem, og så kunne jeg så høre lyden, ikke? Men det lyder mest som om, det er en, der er ved at vælte eller et eller andet. Ja, altså, da lyden kom, blev vi selvfølgelig meget forskrækket, fordi det var faktisk en meget høj lyd, og den kom jo uventet. Det, der er det sjove ved den, det er jo faktisk, at den bevægede sig helt langs scenetæppet. Vi var meget enige om, hvor den kom fra, og hvordan den bevægede sig. Så det var en lyd, der bevægede sig. Det var ikke en stationær lyd. Og efterfølgende undersøgte vi selvfølgelig alle logiske forklaringer og muligheder. Men kan ikke komme en forklaring på, hvor lyden kom fra. Der var ikke noget, der væltede, eller noget, der kunne frembringe sådan en lyd. Så den er totalt uforklarlig. Ja. Nu er jeg ikke helt sikker på, om I har gjort sådan en helt god reklame for Tivoli. Hvis man er bange for spøgelser, har I ikke. Og hvis man tror, de er venlige, eller slet ikke tror på det, så er det jo okay. Men tak, fordi I i hvert fald forsøgte at komme ind og bevise, at der findes spøgelser her i Tivoli. Tak for det. Hvis der nu er nogen derhjemme, der gerne vil se meget mere til den spøgelsesreportage, vi har lavet herinde fra Tivoli om natten, så kan man lidt senere i aften klikke ind på vores hjemmeside og se hele reportagen. Adressen, det er godaftentv2.dk. Tak skal I have. Jeg tror helt sikkert på spøgelser. Fordi at en gang min veninde, hun stod og snakkede med hendes mor, så lige pludselig blev hun bare revet fuld. Og hun er helt sikker på, at det var et spøgelse. Nej, jeg tror ikke på spøgelser. Jeg tror, det er underbevidstheden, der arbejder på os, så vi kommer til at tro, fordi vi skal have en tro på et eller andet i livet. Vi var engang på lejerskole, og vi kiggede alle sammen ud af vinduet og så noget vildt. Vi troede alt sammen, det var et spøgelse, vi begyndte bare at skrige os, når vi blev her bange. Så gik vores lærer ned for at tjekke, hvad det var, og så var det bare en lydkast.